Hej, så er vi nået til den 13. låge i julekalenderen, det vil sige, at nu er vi altså over halvvejs. Og som du måske også kan se, så i dag der befinder jeg mig ikke der, hvor jeg plejer at befinde mig. Jeg er nemlig i Odense her onsdag, torsdag og fredag, hvor jeg bor her på Grand Hotel. Og det betyder, at de næste dages videoer kommer til at handle om mig, der er ude og fotografere i Odense. Og derfor så synes jeg, at jeg vil lægge ud med lige en gennemgang af, hvad er det for et kit, jeg tager med ud, når jeg går ud og fotograferer på gader og stræder her. I løbet af dagen der skal jeg have eksamen, men om aftenen og fredag eftermiddag har jeg fri til at tage ud og fotografere, så det er det, som vi ligesom kommer til at fokusere på de næste dage. Hvad der kommer ud af det, det ved jeg jo af gode grunde ikke endnu, men her er, hvordan jeg har forberedt mig. For det første, min crumpler skuldertaske, som er lidt min faste fototaske. Jeg vil gerne have noget, som er nemt, og som ikke skriger langt væk af, her kommer der en fotograf. Og så er jeg så tilpas forfængelig, at jeg hader at gå rundt med rygsæk. Så derfor så skuldertasken. Det er økonomisk meget bedre at gå med rygsæk, det ved jeg godt, men skuldertasken it is. Godt. Vi skal starte med kameraet. Det kommer sikkert ikke bag på nogen. Det er mit Fuji X-T30, som jeg elsker overalt på jorden. På det sidder min 35 mm. Den er 1,4. Den fokuserer lynhurtigt. Den er lysstærk. Det har en brandvidde, der ligner det, jeg ser, når jeg ser med det blotte øje. Virkelig, virkelig dejlig objektiv at arbejde med. Det er den, som jeg har på som standard. Men jeg har to andre objektiver med, hvor er det ene, må vi se, hvor meget jeg får brugt det her andet. Det er jeg ret sikker på at få brugt, for det er ligesom planlagt. Det, som jeg er lidt i tvivl om, det er min vidvinkel her, som vi har set i brug, da jeg lavede langtidsfotografering inde i Yorks passage, hvor jeg brugte den med et ND-filter på. Om jeg kommer til at bruge den her om aftenen, det ved jeg faktisk ikke. Det kan sagtens være. Og til den har jeg også ND-filteret, det sidder faktisk på. Og jeg har også et lille bordstativ, det som I også så i videoen fra Yorks passage. Men det kan I ikke se lige nu, fordi det er med det, som min mobiltelefon står på og optager mig. Lige det her øjeblik. Og det tredje objektiv, jeg har taget med, det er det tungeste af de her tre. Det er den her. Det er en 85 mm, også blænde 1,4, og det vil sige crazy lav dybdeskarphed. Men virkelig, virkelig lysstærk og enormt dejlig at arbejde med. Dog altså også et manuelt fokusobjektiv. Det kan godt være lidt udfordrende, men den er ret sjov at arbejde med, når man går rundt ude i byen om natten. Så den glæder jeg mig nemlig til at få på. Jeg tror faktisk, jeg tager den på som standard på vej ud her fra hotellet lige om lidt. Og det sidste, jeg har taget med, er, at jeg har min iPad, og så har jeg også en SD-kortlæser. Sådan er jeg nemlig, når jeg så går ind et eller andet sted, kan sidde på min iPad, sidde, indlæse billederne i Lightroom og redigere dem med det samme. Det synes jeg er enormt tilfredsstillende, og det er sådan en ret vigtig del af den måde, jeg fotograferer på, når jeg rejser alene på denne her måde. Så det er det kit, som jeg tager med ud i byen, og nu vil vi så se, hvad der kommer ud af det. Og sådan gik jeg ud i Odense gader og prøvede at lede efter motiver, og det jeg hurtigt kunne konstatere, det var, at der først og fremmest ikke var specielt mange mennesker, og for det andet også, at det jeg måtte søge efter var sådan nogle øer af lys. Meget ofte så går vi efter at fotografere noget, hvor der er en høj kontrast. Der er noget, der er lyst, og der er noget, der er mørkt. Og her omkring Brands Klædefabrik var der sådan nogle særlige gadelamper, som lavede sådan nogle meget kraftige, sådan nærmest lysøer rundt omkring, som det lykkedes mig at dykke lidt ned i. Men jeg indrømmer, det var en lidt svær aften i Odense.